Hej og velkommen til Lolland. Nu vil jeg lige vise jer rundt her på Rastedgård, hvor jeg er i gang med at woofe. Lad os tage en tur. Det her, det er gårdhaven, eller kommende gårdhave. Derovre, der går vi ind lige om lidt. Det her, det kaldes egentlig hovedhuset. Der bor dem, der bor her. Simon og Hanne hedder de. Dem, der bor her, der bor Simons far inde. Og op ovenpå, der bor også woofere. Lige nu er vi to her. Mig selv og en inder, der hedder Loggy. Der, det er laden, hvor der er alt muligt, og blandt andet står min racer herovre og min anhænger, så der kan købes bananer. Det er skønt. Og herinde, der er alt muligt. Der er blandt andet et værksted og træværksted, som ikke er brugt så meget endnu, men det kommer der måske styr på, og en masse træ. Så det er bare i gang med projektet, hvis jeg har lyst til det. Så kan vi smutte ind i huset. Og herinde bag den her dør, der er der sådan en lille virtuel rum, hvor der blandt andet står mine bananer. Det er her, man går ind. Det er så væksthuset, som det bliver kaldt. Her er der, bliver der forspiret og præglet over og den slags, og der er bare en hel masse. Jeg tror nok, jeg spurgte Hanne i går, jeg tror nok, der er tre kasser. Tre kasserne her, det er tomater. Og ja, det her, det giver jo lidt sig selv. Tomaten. Og lidt mere. Hvad er det, der står nu? Det kan jeg ikke lige se. Hvor er det? Der er Luna. Hej Luna. Hun har det sådan lidt hårdt med hoften en gang imellem, og lige nu er det sådan ret slemt. Nå, jeg skal faktisk ud og lukke hønsene ud. Jeg fodrer dem her i morges sammen med ænderne og grisene. Så dem skal jeg lige ud og lukke ud. Her der er forhaven. Det der, det er syd. Der er en helt, prøv at se her engang, der er en helt fin husmur dernede af, der bare er sydvendt. Så der er virkelig belæg for noget vindrue, fine måske, og fersken, alt muligt. Der er det baghaven, det er om vores selve, alt grøntsagstingen foregår. Nu skal jeg lige have den her til side, sådan, så når jeg lukker hønsene ud, så kan de ikke komme ind og nappe alt det grønne, vi har brugt tid på at plante. Sådan. Solfanger, som bliver brugt til at varme vand med her om sommeren. Og der er, eller det er jo kun forår, ikke, men sted. Og der er bare æder på det vand, på det varme vand der. Det er lækkert. Her der har vi så foldene. Og jeg kan tage lige en tur bagefter, når jeg er derinde og lukke hønsene ud. Der er fire aktive folde, og vi har lige lavet en femte, eller i gang med at lave en femte. Den kommer jeg til at se om lidt. Og der er lidt moskusænder. Kan du sige hej til YouTube? Det var godt. Og herinde der bor hønsene og ænderne. Og ænderne, de bliver lukket ud helt fra morgenstunden af, og hønsene, de skal lige spise og have lidt mere appetit, og så bliver de lukket ud, så de kan gå amok på, hvad der måtte være at spise derude. Kom. Og det plejer de gerne at ville. Nu må vi se nu, om ikke der er kø ved udgangen. Det ligner jo indgangen til et eller andet populært diskotek klokken 23 fredag aften. Jamen jer to, skal I ikke ud? Ja, skal I ikke ud? Ja. Og der kommer moskusfar
Ja, men nu skal jeg lige forbi. Nu skal jeg lige forbi. Yes, det her det er så for lidt. Hvor der er sået, hvad der er 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, hold da op mand, 17, 18, 19, 20, 21 rækker lige nu. Jeg tror, Hanne har sået det meste. Simon har selvfølgelig også sået en hel del, og i går der ordnede jeg lige de to sidste rækker her, med kohlrabi i den ene og rodselleri i den anden. Yes. Og det er i øvrigt, de sår her, de kører landbrug sådan efter biodynamiske tanker. Så de har sådan en såkalender for Maria Thun, som de følger. Hvor der er særlige dage, det viser, at når man for eksempel sår, der er noget, der hedder roddage for eksempel, så når du sår rodfrugter på de dage, så giver de altså et større udbytte og bliver sundere og raskere og smager bedre og alt det her. Så det er bare godt. Og så prøv lige at se her, alt det her grønmateriale, der er rundt omkring. Alt det her, det er... Ja, jeg bliver ved med at glemme, hvad de hedder, men der er i hvert fald masser af det. Der er brændnælder, der er mælkebøtter, der er og skvalderkål hedder det. Og der er et bed deroppe, hvor vi var før. Også hvor der er lidt mynte, og der kommer selvfølgelig en masse andet rigtig meget guf. Det der, det er fold 2, som der også er blevet sået i. Så er vi fold 3 helt over bagved. Og derovre, der er fold 4, og der er også to grise, som vi kommer over og ser lige om lidt. De hedder Rode og Rave. Og det her, det er så fold 5, som vi lige har sat op, mig og Simon. Så der har vi været i gang med, lige med den her, der har jeg lavet det meste af det, med at få gravet jorden op. Simon har lige sat mig i gang, så det blev sådan nogenlunde, som han godt kunne tænke sig, det skulle være. Så jeg går ud fra, at vi på mandag går i gang med at sætte hegn op her, hvis vejret ellers tillader det. Det vil jeg tro, det gør. Og her, der er der, som vi kan se, tons af mange mælkebøtter, og så er der de her, som de mener hedder syre, og hvis det er den, jeg tror det er, så hedder den sorrow på engelsk. Og grisene, de gider ikke at spise dem, og det gør menneskene heller ikke, fordi det smager forfærdeligt. I hvert fald råt. Jeg ved ikke, om Simon og han har prøvet at koge det, eller stege det, eller whatever, men det smager virkelig, virkelig besk. Så her der kommer fold 5, og prøv at se der, der er der et lille træ og en nabo. Og der er altså sådan træer rundt omkring, frugttræer, så det bliver rigtig sjovt at se, når der kommer blade på og sådan, hvordan det er. Se, hvor meget tid er der tilbage. Nå. Må lige sætte farten lidt op her. Og det har bare været vildt lækkert vejr, altså lige lidt køligt om morgenen, men det er ikke noget, man ikke kan klare lige så snart kommer i gang med at lave lidt, så får man hurtigt varme, så er det af med jakken, og så er det af med overtrøjen næste gang. Og det er bare lækkert. Og jeg arbejder fra 9 til 14.30, og så igen spiser vi aftensmad, laver og spiser aftensmad fra kl. 17, og så bagefter gør vi lige lidt rent, og så er vi fri kl. 19. Det var godt! Det var godt! Det hedder pelsgrise det her, så vidt jeg husker. Og de er bare så sjove. Når man lige har... Det var godt! Det var godt! Når man ærer dem sådan lidt rigeligt, så kører de rundt på siden og vil bare rigtig gerne også kløs på maven. De er så sjove. Og de vil også, når man går ind til dem, så vil de rigtig gerne skubbe. Og de der, altså jeg ved ikke om man kan fornemme det, men det er ikke små gris. Og der er altså noget vægt bag. Så det er dem. Dem gav jeg vand og mad i morges. Og de ser ud som om, at de klarer sig fint. Så det er bare godt. Og så er vi faktisk rundt, og det var så fold 4. Som jeg viste over fra den anden side lige før. Og der er lidt, hvad hedder sådan noget, gødning. Naturlig gødning. Og det er bare lækkert. Jeg ved faktisk ikke helt, hvad det der er. Så er der også lidt frugttræer. Her ser det ud til, og en birk. To birk. Og det, der er jeg helt sikker på, er hindbær. Ikke helt sikker, men ret sikker. Det er hindbærbed, så der bliver også bare overflod af dem jo. Ja, det var sådan set lige en hurtig rundtur på Fredsted Gård. Det er ikke tosset det her.
Det er altså lige til at holde ud. Ha' det rigtig godt. Hej.